Hej, ja, nu skal vi lige prøve at kigge lidt på Keynote. Først så finder I Keynote og trykker på den. Så skulle der helst komme en tema at vælge, og der kan man så vælge, hvilke farver og baggrunde der skal være, og hvordan det sådan skal se ud. Hvis det nu er, at den ikke dukker frem, så går man herop i arkiv, og så kan man trykke nyt. Vi går ind og tager den her. Heroppe, der tilføjer man et nyt billede. Eller undskyld, et billede, det er jo forkert sagt, men et nyt dias. Og der kan man tilføje så mange man nu gerne vil. Man kan gå ind og ændre på temaet, hvis det er, at man fortryder, og tage en anden. Man kan gå ind og vælge, hvilke dias det skal være, om det skal være en forside, eller om det skal være en med punkter, eller om det skal være en med billede for eksempel, eller med billede og tekst. Det kan sådan set gå lige meget, altså det er rart nok at have, men man kan også bare vælge en tom, og så kan man egentlig bare sige, jeg vil gerne have et billede ind, så smider vi den ind. I det her tilfælde, der har vi lige sådan en menneskelig krop her. Den kan man så gøre større eller mindre, og det gør man egentlig bare ved at hive her. Og man kan sådan set også begynde at lave den sådan lidt lækker. Det gør man ved at klikke på denne her, info om grafik. Og der kan vi så sige, skal den have skygge på? Skal der være refleksion? Det kan man se hernede. Man kan også have begge dele, og man kan faktisk også sætte en streg rundt om den, eller en billederamme. Og så bliver der faktisk nogle muligheder her, at man kan vælge imellem. Hvis det så er, at man gerne vil have noget tekst, så trykker man lige herover. Her, der er det, man sådan skal have til tekst. Hvis man gerne vil have noget tekst ind, så trykker man lige på den der, og så får man en tekst her. Og så kan vi skrive, hej med jer. Og så kan man sige, den der farve der, den ser lidt fesen ud. Og så kan man gå ind og vælge her. Det er sådan set nogenlunde de samme farver. Det er bare sådan forskellige måder at vælge dem på. Vi tager sort. Og nu kan I se, nu glemte jeg selvfølgelig at markere. Man skal lige gå ind og dobbeltklikke på det. Så man markerer det hele, og så trykker man sort, og så kan man få den i sort. Hvis det så er, at man ønsker at skrive noget mere, CMD-knappen, og så C-knappen. Og hvis I så trykker CMD-knappen igen, og V-knappen, så har I kopieret den, og så kan man sådan set bare slå videre her. Nu her har vi lidt tekst. Vi har et billede, og vi gerne vil have gjort det lidt levende nu her. Så går vi over på den her info om byg. Der kan vi gå ind og sige, jamen vi vil gerne have den her kære mand her, han skal komme ind som det første. Og han skal komme ind som hvor det er, han løser op. I kan se herover, der viser den et eksempel på, hvordan det vil komme til at se ud. Og man kan også sige, jamen vi vil gerne have bygget ham ud igen. Han skal komme ind, og så skal han på et tidspunkt gå ud igen. Og her der tager så flammen. Hernede der kan man indstille på hastigheden, hvor lang tid det skal tage om om at den brænder op i det her tilfælde. Hernede, der kan man sige, vi har her, der har vi sat den til, at når vi klikker, så går den ud. Man kan også sige automatisk efter byg 1,
jamen så sker der egentlig bare det, at først kommer den ind, og så går den ud ret hurtigt igen. Der kan vi lave en forsinkelse på. Det gør man hernede. Ups. Og nu siger jeg så, at nu vil jeg gerne have den til 5 sekunder, så den er der 5 sekunder nu. Og så efter 5 sekunder, så brænder den op. Således. Jeg kan også bygge teksten ind. Her er det en fordel, hvis det er, at man gerne vil have teksten til at bygge den med sådan forskudt af hinanden. Så det er en fordel at have gjort det på den her måde. Fordi hvis man har lavet det i en stor boks, så vil hele teksten komme på en gang. Her der kan vi sige, at vi vil gerne have den ind som en armbold. Og den her vil vi gerne have ind som en eksplosion. Og jeg synes, det må godt lige tage lidt længere tid. Sådan. Nu kan jeg så gå ind og sige, jamen det her, det skal gå ind. Den der hej med jer, den skal gå ind sammen med udbygningen af flammer, altså udbygningen af billedet. Så det vil sige, at hvis jeg nu prøver at, ja man kan så også se det her jo, så skulle det gerne komme ind nu her. Det gør det ikke. Jo, det gør det. Undskyld. Hej med jer. Der står her. Den næste, den er så med et klik. Så der skal man lige trykke klik for, at den kommer frem. Hvis jeg nu synes, at det her, jeg vil gerne lige have, at den her den bliver rykket op ind imellem, jamen så kan jeg godt gøre det. Så sker der bare det, at den kommer ind. Derefter, så kommer, så kommer det her flutter ind. Og derefter igen, så vil mavemuskel, og det hedder billedet her, det vil ryge ud, og hej med jer vil komme ind. Så det er faktisk sådan meget kort fortalt, hvordan man lige får tingene sådan til at være lidt levende på det her ark. I kan til hver en tid flytte rundt på tingene, og det viser jeg meget fint her. Sådan. Og gør dem større. Læg teksten indover. Her kan man tænke på, at det kan være en fordel nogle gange så at have det forrest, men hvis man gerne vil have det bagerst, så kan I se, så ryger det om bagved her nu. Det kan man lege lidt med, som det vil, men man kan faktisk sætte tekst og billeder, som man vil egentlig. Og man kan gøre det større og mindre. Teksten gør I større ved der. Hvis det er, man vil gøre teksten større, så markerer man, og så trykker man heroppe, og så kan man gøre den større her. Vi kan også gå ind og sige, at vi vil gerne ændre på den måde, det ser ud. Og så trykker man på skriftvindue. Så dukker den her op. Og her der kan vi så vælge, hvordan at skriften den skal være. Og herovre størrelse det skal være. Og vi kan vælge tekstfarve. Og så dukker den op. Man skal ind og trykke på den her tekstfarve, før at den registrerer det. Som om at man vil skifte farve. Så selvom at den her den er fremme, så bliver man altså nødt til lige at trykke heroppe, hvis det er, at man vil ændre på farven ved teksten. Og vi kan gå ind og ændre, og så ser det jo, det ser i hvert fald anderledes ud. Lad os bare se det sådan. Ja, hvis man gerne vil have noget lier, når det er, at man skifter diaserne. Altså nu vil jeg gerne have, når jeg skifter fra den her af, ned til den, så vil jeg gerne have, at der sker et eller andet. Så er det den her, jeg trykker på. Og det er faktisk nøjagtigt som før. Man vælger et eller andet, man gerne vil have. Det kan være den der. Her der kan man vælge, om det skal være fra top til bund.
højre til venstre, så får du den der bogfunktion. Og her der kan man så vælge, hvornår det skal starte. Altså, hvis jeg vil gerne have, at overgangen den sker, når jeg klikker, jamen så trykker jeg, altså lader den bare stå, som den er der. Man kan også sætte den automatisk, og så vil den automatisk, efter den har vist det sidste af de ting, der sker på den her skærm, så vil den automatisk slå over til det næste skærm. Således. Hvis man gerne vil have billeder ind, så er det en kæmpe fordel bare at lægge dem på, altså gå ind på nettet, og så gemme den på jeres skrivebord, og så bare hive dem ind. Det er det nemmeste, og så får I et billede, sådan som I gerne vil have det. I kan også gå herop, og så sige, man kan også gå derop, man kan også gå op på media, og så sige, vi vil gerne lige have nogle billeder, og vi tager den der. Og så igen, så siger man bare drag and drop. Og det betyder jo i bund og grund, at man tager den, og så hiver man den over, og giver slip på den. Og så har man den faktisk derinde. Og den kan man også lægge bag os, hvis det er det, man ønsker. Og man kan selvfølgelig også gå ind og ændre på, hvordan den skal, altså om der skal være skygge på, eller om der skal være ramme på, osv. I kan lægge film ind også. Der må være diverse programmer, hvor man kan downloade nogle af de her YouTube-filer, eller hvad I nu skal bruge fra nettet af, sådan de ligger på maskinen. Det må vi lige prøve at kigge på. Og så bare gemme dem på skrivebordet, og så hiver man det ind. Og den her, den kan man også gå ind og lave en billederamme på, hvis det er det, man vil. Noget skygge og noget refleksion og så videre. Og man kan også lave en funktion på den, sådan at den kommer ind via, ja, det kan være sådan der. Og den fungerer i bund og grund som et billede også gør. Bare at der selvfølgelig er mulighed for at afspille den. Hvis I ønsker at optage, så kan I faktisk gøre det sådan, at I laver først hele diaset, og så sidder I med et manuskript ved siden af, og så kan I trykke på den her optag lysbilledshow. Så gør den faktisk det, at den optager jeres stemme til lysbillederne, og imens der kan I sidde og styre, hvad der skal ske. Altså, så kan I sidde og styre, om det næste billede skal komme, og hvordan I nu har sat det op. Det er en god idé, eller det er en nødvendighed, at man har en manuskript, fordi det skal bare køre, og fordi at, det er sådan ligesom, når man først er i gang der, så kan man selvfølgelig godt ændre det, man kan godt gå ind og stoppe det osv., men det er meget nemmere, hvis man bare får det til at køre ud i en kører. Der er mulighed for at sætte pile og diverse figurer ind, og igen, det er egentlig meget enkelt. Vi ændrer på den på den her måde, drejer den rundt, og man kan så også sige, at den vil vi gerne have gjort lidt større. Jeg ved ikke, om det er den der. Det var det, så. Og vi vil gerne have en anden farve. Og så kan vi det godt lige sætte noget refleksion på den. Der kan I se, der kommer dernede. Og jeg kan sætte refleksionen som om, at altså, den skal være kraftigere eller svagere. Og det her, og det samme kan man faktisk gøre med pilen. Hvis man synes, at pilen den skal kun være sådan lige, man kan skimte den, jamen så kan man sætte det her nede. God fornøjelse.